Vi tænkte lige, at vi ville sende jer en lille hilsen her fra en lukket skole. Det er helt mærkeligt at sidde her udenfor, og vi mangler jer. Men vi er dansklærer i overbygningen, og vi har lige et par gode råd til jer. Ja. På baggrund af den her coronavirus, så har I ikke mulighed for at komme i skole, og derfor der ønsker vi egentlig, at I skal huske, ligesom I selvfølgelig gør til daglig, at få lavet jeres daglige læsning på de her 20-30 minutter. Og det kan måske være lidt svært, når man sidder derhjemme, og hvad har man af bøger? Jeg er sikker på, at der er bøger på hylden derhjemme. Måske kan I låne bøger ved hinanden, I kan lægge dem udenfor, og så kan de blive afhentet. Der er e-reolen, I kan gå ind og hente online bøger på. Måske kunne man tegne et gratis abonnement på Mofibo. Der er masser af muligheder for at få læst. Ja. Og herudover så skal I huske at følge med i jeres, på jeres intra, for her er mulighed for, at jeres dansklærer selvfølgelig også kan booke nogle e-bøger til jer over mit CFU. Så husk at følge med der også. Mm-hmm. Og Mathias, du har jo en 9. klasse, der skal til eksamen her lige om lidt. Ja, husk på, at læsning gerne skal være en indre motivation, og det er ikke altid lige nemt at være motiveret for at læse en roman, eller hvad man nu ellers har på hylden. Så derfor så husk at motivere med den her med, at I skal til en læseprøve til den her eksamen, vi snart skal til. Det gælder selvfølgelig både 9. og 10. klasse, som jo også har en mundtlig eksamen inden længe. Og til læseprøven i 9. klasse, der skal I altså nå at læse 4.500 ord på 30 minutter og løse 50 opgaver, så der skal tryk på, komme i gang med det læsning.